Jeg sidder her en kedelig torsdag formiddag og laver det her, den her optagelse af det her, der skulle have været et foredrag. Og der kan man godt sidde og tænke på, er torsdag nu også så kedelig, hvad angår drab? Og kedelig i den forstand, at der er få af dem. Det er selvfølgelig kedeligt, når der er mange drab, men i den her forstand, der er det den anden vej rundt. Og her er der en figur, der viser fordelingen fra dagtid og aften-nattetid fordelt hen over ugen på antallet af drab i det her projekt. Den lyse nuance, det er dagtid, det er fra 6 om morgenen til 6 om aftenen. Det er bare en fordeling, som andre har brugt, så derfor har jeg brugt den. Man kunne have lagt den anden ind, men det har jeg ikke gjort. Og de mørke, det er fra 6 om aftenen til 6 om natten. De drab, der er taget med her, det er dem, hvor vi kender gerningstidspunktet, eller i hvert fald om det ligger i den ene eller den anden kategori. Det er godt, at vi ikke kender gerningstidspunktet præcis, men ved en hel del, der kan man godt sige, at det var aften, nat, der det skete, eller det var i dagstid, det skete. Og hvis du kniber øjnene sammen, så kan du faktisk lige se sådan en stiplet linje. Den indikerer, hvor gennemsnittet ligger henne, altså i hver tidsramme, altså enten aften, nat på en pågældende dag eller en eller dato eller ugedag, og set i forhold til, om det er om dagen. Det lød lidt kludret. Jeg er sikker på, at du forstår, hvad jeg mener. Her kan man se, at alt det fra aften nat, det ligger over gennemsnittet, og specielt i weekenderne ligger det væsentligt over gennemsnittet. Mens dagtiden, den ligger under gennemsnittet. Der er simpelthen en ophobning i de mørke timer, og det har vi allerede en fornemmelse af, når vi læser krimi, at det foregår altid, når det er mørkt. Det hænger naturligvis sammen med, at det er der, man drikker sig fuld. Det er ikke den hele forklaringen, der er også stoffer blandt ind i det, der kan også godt være andre ting blandt ind i det, men det er altså der, at der er mest vold. Hvis man ser statistikker for voldsoffer, der kommer i skadestuen, så ser det lige sådan ud. Så indtil videre er vi nogenlunde sikre, fordi det er torsdag, kedelig formiddag. I aften skal vi allerede passe lidt på. Lige nu er der coronakrise, og der er formentlig væsentligt færre drab. Vi ved det ikke nu, men det tyder det på væsentligt færre drab, end der ellers ville have været, fordi folk holder sig hjemme og spritter deres fingre. Her er der lige en figur, der viser, hvor det er, drabene er blevet begået. De fleste er også døde på det sted, hvor det er blevet begået, men der er selvfølgelig nogen, der er endt på sygehuset. Og ja, langt de fleste er slået ihjel i boligområder, og det gælder både udenfor og indenfor. Det er klart, hvis der er noget tumult på en udenfor en lejlighed, så er det stadigvæk i et boligområde. De kvindelige ofre, de er især slået ihjel i boligområder. Det er de mandlige ofre egentlig også, men der er egentlig ganske få alle mulige andre steder af kvindelige ofre. Hov, jeg kan se den øverste, det står på engelsk, der står unknown. Det engelsk betyder ukendt. Man ved simpelthen ikke, hvor gerningsstedet præcis har været henne. Langt de fleste foregår i et boligområde af de her drab, eller foregik. Det er omkring 75%. Jeg mener, 76,6% var i boligområder. Og langt de fleste af dem i boligområderne, nemlig knap 85%, det foregik indenfor, typisk i private hjem. Hvis man kigger på dem, hvor der står butik og handel, det er altså ikke, fordi man skal gå og være bange for at gå i... Ja, det skal man så nu på grund af corona, men ellers skal man ikke gå og være bange for at gå i storcenter. Det er vist mest, man kan kede sig ihjel der. Butik og handel, det dækker over værtshuse og lignende og de områder. Og af de drab, der var i sådan noget værtshusmiljøer og lignende, der var det faktisk halvdelen, hvor det foregik udenfor. Og så er der noget, der hedder trafikområder. Det er typisk, det er noget, der foregår i og omkring biler i forbindelse med skyderier, og det er næsten alt sammen udenfor. Der er enkelte, der har været i sådan noget indvendigt garageanlæg og lignende. De her tal er overhovedet ikke overraskende i forhold til sådan mit forudgående kendskab til de her drabsager. Men det kan være, det er for andre, og for drabsforsøg ser det nu nok også lidt anderledes ud. Der er en hel del, der nok foregår ude på gader og stræder, hvor man skyder efter hinanden uden at ramme. Det her, det er nok mest interessante figur i studie 1, synes jeg. Den viser noget omkring drabstyperne. Det er sådan, at hver enkelt drab kan blive angivet med en type. Jeg mener, jeg har nævnt det lidt tidligere, ellers så gør jeg det gerne igen. Vi vil jo gerne prøve at putte de her forskellige drab i nogle kasser, sådan så vi kan forstå, hvordan det forholder sig med dem. Og der er det rart at have en entydig måde at kategorisere det på, og det er via de her drabstyper. Man kan også tale om motiv
og det gør jeg lige om lidt. Men motiv, det er, der kan være mange motiver til drab, så derfor er det ret nok at have de her typer. Og typerne, det går så især på, hvad relationen er mellem offer og gerningsmand. Der kommer lidt mere omkring offer og gerningsmands relation lidt senere, men det er faktisk sådan den vigtigste del for at lave de her drabstyper. Og noget af det, jeg synes, der er interessant ved det her, og hvorfor jeg synes, det er den mest spændende, det er, fordi det her, det er sådan noget, der ikke rigtig bliver lavet statistik på, i hvert fald i Danmark. Jeg er ikke bekendt med noget statistik, der egentlig viser, hvordan de her drab, de fordeler sig. Og det er egentlig nogenlunde til at lave den her kategorisering, men det findes der altså ikke officielle tal for. Og hvis vi skal forstå de her drab og gøre noget ved dem, så er det sgu vigtigt, at vi også ved, hvad det er med at gøre. Jeg er sikker på, ikke lige dig, men en anden en, du viser det her til, tænker, at alle de bliver slået ihjel i bandopgør i kriminelle miljøer, eller langt, langt de fleste. Det er i hvert fald en opfattelse, jeg har hørt fra mange andre mennesker, og her viser det sig, at det er jo helt anderledes. Og det vidste man også godt, hvis man havde studeret nogle af de gamle undersøgelser. Lige til start med, kan vi bare lige tage den overordnede inddeling. Der er drab i familien, det er de nederste tre blokke, der er. Der er en stavefejl, kan jeg lige se. Det er simpelthen gået for stærkt, da jeg skulle oversætte fra engelsk. Men det er familiedrabene, det hedder domestic homicides på engelsk. Så er der noget inden for kriminalitet, og det er jo ikke, fordi det ikke er kriminelt at begå et drab, men det her, det er et drab i forbindelse med noget kriminalitet, røveri eller opgør i kriminelle miljøer. Og så er der alt det, der ikke har med kriminalitet eller familie at gøre i den sidste blok, og det vil jeg prøve at komme lidt nærmere ind på de her tre hovedgrupper. Familiedrabene er den største enkelte af de store kategorier af drab. Det er de nederste tre bjælker der, hvor der er partnerdrab, der er børnedrab, og så er der andre familiedrab. Partnerdrab. Med partnerdrab, der mener man drab begået af en nuværende eller tidligere partner. Og som du kan se, så er langt de fleste ofre kvinder. Det er sådan, at blandt de kvindelige ofre, der er 55,6% af ofrene, af de kvindelige ofre, de er slået ihjel af en tidligere eller nuværende partner, tit i forbindelse med, at parret er gået fra hinanden. For de mandlige ofre, der er det 8,9% af de mandlige ofre, der er slået ihjel af en partner. Og langt de fleste af partnerdrabene, langt, langt de fleste er mellem mænd og kvinder. Og det er ikke noget, jeg er gået mere op i, hvad folks præcis seksualitet er, fordi det kræver meget mere grundig adgang til tingene, end jeg har haft. Jeg synes, det er ret voldsomt, så mange kvinder, der er slået ihjel, og jeg ved, flere, der har set det her, synes også, at det var alligevel utroligt at se det på papir. Vi hører jo nok ikke så meget om de fleste partnerdrab. Jeg er lidt farvet, fordi jeg kender det via mit arbejde. Jeg ved godt, at der er rigtig mange partnerdrab. Men jeg tænker egentlig, at de fleste, der sådan bare følger lidt med, de har nok en idé om, at langt de fleste, det er mellem gangster på scooter og ikke ude i de små hjem. Men det er det altså. Der er rigtig mange drab ude i hjemmene. Det er sådan, at de her drab inden for familien, de udgør 43,6% af alle drab, så det er jo ret mange. Og igen, der er der en overrepræsentation, der er 76,5% af de kvindelige drabsofre i det hele taget, de er slået ihjel inden for familien, og det tilsvarende for mandlige ofre, det er 23,6%. Og blandt børn er der ikke den store kønsforskel, og det er det heller ikke ved andre familiedrab. De andre familiedrab, det er typisk forældre, der bliver slået ihjel af deres svært psykisk syge børn. Så er der drabene i de kriminelle miljøer, i forbindelse med kriminalitet. Som jeg nævnte, så er det jo altid kriminelt at begå et drab, næsten. Men her tænker man på den gruppe, der foregår i et kriminelt miljø, eller i forbindelse med anden kriminel aktivitet, såsom røverier. Det er den anden hovedgruppe, der er. Så et kriminelt miljø, hvor folk de snyder hinanden i forbindelse med narkohandel, og det så ender i et drab, den hører under kriminelt miljø. Er det mere sådan en rulleforretning, eller en gammel dame, der bliver overfaldet i hjemmet med henblik på at røve, så hører det under røveri. Jeg synes egentlig, det var overraskende, så få der var her i den her gruppe. Jeg tænkte egentlig, at det er fordi, at jeg bor og arbejder i Jylland, hvor der måske ikke er så mange gangster, som der er visse andre steder i landet. Men det er jo ikke kun det, der er faktisk relativt få inden for det her. Det er sådan, at 7,1% af alle drabene de bliver begået i noget kriminelt miljø, det vil sige bander eller andet. Jeg har ikke tallene på det, og det er helt noget, man ikke skal sige videre, men jeg har et lille indtryk af, at,
at der er sket noget fra 92 til 2016, at i starten af perioden, der var det måske mere hælerbent og stisso Frans, der ligesom slog hinanden ihjel, hvor det så nu mere er blevet noget strammere gruppering, altså nogen, der tilhører nogle grupper, der går i ens t-shirts eller hatte og kaster de samme håndtegn. Jeg har ikke så meget hatte i, men jeg har i hvert fald ikke de deciderede tal, men jeg tror nu nok, den er nu nok god nok. Der var ikke så mange af dem her i kriminelt miljø, som man egentlig måske godt kunne have troet, hvis man går og følger med i nyhederne, når der bliver skudt. Og det er også tit, at politiet er ude og stille spørgsmål til befolkningen, når de har de her drab, fordi de er svære at opklare. Men stemme i familierne, jamen det er jo ikke sikkert, at politiet har brug for flere oplysninger. Det er som regel opklaret fra starten af, mere eller mindre. Så er der den sidste store gruppe af drabstyperne. Det er den, der her hedder ikke-kriminalitet. Det er bare et andet ord for, at det er en brokkasse. Det vil sige, at det er ikke inden for familien, og det er ikke i forbindelse med sådan en decideret kriminel aktivitet. Der er den største gruppe der, det er det, der hedder natteliv-fuldskab. Det er enten i nattelivet, det er faktisk de færreste af dem her, altså ude på bar og værtshuse og udenfor. Langt de fleste, det er drikkeri i de små hjem blandt typisk mandlige venner og bekendte, hvor det så udarter sig til at blive noget vold eller andet, der så ender ud i, at en person dør. Så er der noget, der hedder, her står det sammen også på engelsk, det er ikke blevet rettet, mental, not family, det er engelsk og betyder psykiatri eller lignende, og det er ikke inden for familien. Det vil sige, det er nogen, hvor hovedårsagen til det her drab, det simpelthen er en psykose, altså svær psykisk sygdom, og det er ikke inden for familien. Det er sådan, når der bliver slået ihjel med folk, der er folk, der er psykotiske, så er det meget, meget tit inden for familien. Så er der andet, det er en brokkasse inde i brokkassen. Det kan være alt muligt. Jeg kan ikke lige komme i tanke om, hvad det kunne være nu her. Det kunne fx være nabostridigheder eller andet. Så er der seksuelt drab, som jo er noget, der fylder meget i krimier og også i folks bevidsthed, og man går og er bange for. Og det er jo selvfølgelig, fordi det er noget, der rammer nogen, der ikke er i relation til hinanden. Så det er sådan mere eller mindre er jo ikke tilfældigt, men i en grad tilfældige ofre. Der er ikke ret mange af dem, og det er næsten kun kvinder, det er gået ud over. Så kommer der lige en, som folk tit spørger om, hvad det er for noget kærlighedsrelateret. Kan man slå ihjel af kærlighed? Og det er en mangel på en bedre oversættelse. Det er i de her rivaldrab, når en kvinde bliver slået ihjel af hendes ekspartner, så ryger rivalen tit med. Eller også er det bare kun rivalen, der bliver slået ihjel, og man kan også se, at det næsten kun er mænd, det går ud over. Og så er der endelig en gruppe, der hedder legal intervention, de er taget med her. Det er ikke alle lande, man tager det med, men det er i det her tilfælde, det er når politiet skyder en person, så vil man rent medicinsk opfatte det som drab, også selvom det i retssystemet ikke er et drab. De her drabstyper, som jeg nævnte, de er især dikteret af, hvad er relationen mellem offer og gerningsmand, altså hvad har de med hinanden at gøre, er de i familie sammen, eller er det andet. Så derfor er der lige den her figur med, som egentlig bare understøtter den med drabstyperne. Det er ude til højre, der kan man se partnerdrabene, ikke mærkeligt, der er det partner eller ekspartner, det foregår imellem. Så er noget omkring børn og forældre og søskende og anden familie, der er vist ikke så meget at sige andet end, at der er jo en stor kønsforskel i partnerdrabene, mens der i alle de andre familierelationer, der er ikke rigtig nogen kønsforskel. Der går det lige hårdt ud over mænd og kvinder i den her periode, jeg har kigget på. Så kommer der en interessant en, den hvor der står venner bekendt, hvor mange der egentlig bliver slået ihjel af venner bekendte, og det er jo nogle sløje venner, må man sige, eller sløje bekendte, man har, hvis de ender med at slå ind ihjel. Rigtig mange af dem, det er noget i druk. Hvis man kigger over til venstre, så kan man nærmest se det i natteliv fuldskab. Der kan man se, at det er mange mænd, det går ud over. Man kan jo ikke se det direkte, men det er faktisk mange af dem derfra, der figurerer i den her kategori. Nogle, der ellers var gode venner og kunne enes om både fodbold og alt muligt, så går der et eller andet galt i forbindelse med noget druk. Typisk noget trivielt, det vi kalder trivialitet, er en spildt øl eller noget andet. Og så ender det i noget tumult, hvor der typisk er en, der bliver stukket med en
kniv eller trampet på eller andet. Så er der forskellige andre relationer. Rivalerne, dem var jeg lidt inde på under de kærlighedsrelaterede drab. Situationsbestemt relation, det er sådan noget, det kan fx være en prostitueret, der bliver slået ihjel af en kunde, eller en taxachauffør, der bliver slået ihjel af en kunde, eller en socialrådgiver eller andet. Så er der en lille gruppe, med, hvor det er noget banderelation. Det kan være lidt vanskeligt at sige, er det decideret banderelation, der gør, at de bliver slået ihjel, eller er det noget andet. Og så er der andre relationer, og en meget lille gruppe faktisk, hvor der absolut ingen relation er. Og så er der en del, hvor det er ukendt. Det kan typisk være sådan noget, folk, der bliver slået ihjel i forbindelse med tumult på værtshus og sådan noget. Der kan det være lidt svært at vide, kendte de en hinanden, eller gjorde de ikke det. Men det der med at gå og være bange for at blive slået ihjel af en, man ikke kender, det skal man ikke være helt så bange for. Det er dem, du kender, du skal frygte. Noget af det første, der bliver spurgt om, når der er drab, det er, hvad er motivet? Det vil sige bestemt ental. Og det er ikke retvisende, i hvert fald for, hvordan jeg har opgjort de her ting. Ved de fleste drab er der mere end ét motiv. Her er der en figur, der viser, hvordan motiverne er fordelt. Her kan en sag godt have været i flere ting. En typisk eksempel kunne være sådan noget som separation og jalousi ved partnerdrab. Det hænger tit sammen, men det er jo ikke altid. Man kan godt være jaloux, uden at man er ved at gå fra hinanden. Det er det, separation her betyder, skilsmisse, eller at man flytter fra hinanden. Der er lavet utallige krimiserier, også dokumentariske, hvor de snakker om, jeg kan ikke huske, at det er de 7 årsager til drab. Og det fungerer sikkert rigtig, rigtig godt i forbindelse med efterforskning, at man så ligesom sporer sig ind på, jamen hvad tror vi det her, det har noget at gøre? Har det noget at gøre med mere med penge, end det har med kærlighed at gøre? Og det tænker jeg, det giver rigtig god mening. Når man kigger på det bagefter, når det hele regnskabet er gjort op, så bliver det lidt for forsimplet. Og der er tit blandt nogle andre ting inde i det. Jeg bruger en motivinddeling, som er noget, man bruger i noget europæisk forskning, man laver omkring de her drab. Jeg ved ikke, om der er så meget andet at sige, end at bare at kigge på den her. Jeg kan lige snakke om den, der hedder trivialitet. Jeg var lidt inde på det. Det er typisk i sådan nogle drukmiljøer, hvor der bliver spildt en øl, eller der bliver talt grimt om en hund, eller en fodboldklub, eller begge dele. Så ender det ud i drab. Altså noget, hvor det overhovedet ikke var nødvendigt, at det skulle ende ud i, at man skulle slå hinanden ihjel. Ikke at det nogensinde er nødvendigt som sådan, men hvor man tænker, at det var satme også lidt for dumt, det der. Og så er der jo nogle andre dybere følelser omkring jalousi og separation og seksuelt motiveret drab og lignende. Jeg ved ikke, om der er så meget andet at sige til den her. Det kræver en meget grundigere undersøgelse af drabene at kunne gøre det her helt præcis, meget grundigere end det, jeg har kunne gøre, men det her, det er dog et bud på, hvad retning tingene stikker i. Det var vel nærmest det, der var umiddelbart at sige om studie 1, altså det, der handlede om drab, sådan overordnet set. Gå endelig ind og læs den her artikel, den er jo gratis, og jeg finder ud af en eller anden måde at give et link på Twitter, der giver det sig selv. Gå ind og kig på den, og klik på den. Der er også noget supplerende materiale med nogle tabeller, hvis man godt kan lide de helt præcise tal. Det var vel sådan set det. Jeg kunne godt have taget lidt mere med, men jeg skal også begrænse mig. Jeg kan ikke sidde her for evigt, som man siger. Det næste, der kommer noget om, det er så om studie 2. Jeg går simpelthen fra studie 1 til studie 2. Der kigger jeg nærmere på de her drab ved skarp vold. Her er det en meget voldsom kniv, der er taget med for at illustrere det. Ja, det er typisk folk, der bliver stukket eller snittet ihjel med kniv, det handler om. Og der vil jeg gå lidt nærmere ind, og det bliver altså lidt mere retsmedicinsk nørdet, og som jo egentlig er det, jeg beskæftiger mig med. Det andet, det var jo egentlig bare en slags opvarmning. Nu kommer der lige lidt øvelser i ribben, og så i studie 3, der bliver det selve det, som det hele egentlig går ud på med det, jeg har gang i nu her. Og der kommer altså lige en lille cliffhanger, fordi der er en deadline på det her, jeg laver nu her. Det skal være klar til der, hvor forskningsdøgn skulle være holdt. Så der er et par dage til, at jeg skal være færdig med det her. Og studie 3 er lavet, og artiklen er faktisk antaget i et videnskabeligt tidsskrift, men man kan ikke fortælle om det, før de har printet det. Før det kom ud i den fine form. Så det kan være, at jeg simpelthen bare må snyde, og så ikke fortælle om det, men bare sådan ligesom lægge op til, at det bliver mega spændende. Men det vil tiden vise. Der er stadigvæk et par dage at gå på.